Jamen altså, så der kommer Uffe! Ej, Svend har simpelthen taget turen. Svend, du er ikke Svend, du er med. Du skal på den båd. Du skal på den båd der. På den båd. Op på kilen. Ja, det ja, vi er ombord. Se mig i sådan lidt, ja. Okay, lige om lidt, så skal Mads Holger på TV2. Ja. Fornemmer jeg. Han står her med sin smukke kone eller kæreste. Jeg ved faktisk ikke. Nej. Man kan se, der står sådan nogle flotte fyre heromme. Det er Mads' venner. De er 15 år, tror jeg. Så jeg er kun 15. Så jamen, jeg bliver simpelthen nødt til at fortælle jer en ting. Jeg går op, jeg bestiller et glas vin, alt er godt. Så siger manden heromme bagved, står jeg op. Det bliver 60 kroner. Ej, altså, nu er det ikke for at være strid, men man kan bare godt fornemme, at det går sådan lidt for konservativ. Men hvordan går det ellers med dig? Er du glad? Ej, jeg vil sige, at jeg er glad for, at Socialdemokratiet ser ud til at blive Danmarks største parti. Jeg er knap så glad for, hvis vi får en blå regering. Det synes jeg vil være trist for Danmark. Og jeg kunne ikke være mere enig. Det er lidt noget værd noget med det her. Jan, ved du, hvad øl koster? Jeg har sådan nogle billetter. Okay, Dan har billetter. Men Dan, giver du måske en øl så? Til dig? Ja. Hvem er det øl til? Men du er jo på arbejde. Jeg går ud. Se, nu kommer Dan. Nå, han er der igen. Dan. Ej, se, der var de 3 øl. Du må få de der drenge til at give dig ordentligt øl. Nå, okay. Det er jo også en lidt omvendt verden, hvor reporterne ligesom melder ind. Absolut. Det er ikke os, der bestemmer. Der er meget langt til Skamlested. Vi kører simpelthen live på YouTube. Nej, det er sjovt. Ja. Skal vi ikke knappe op? Det er ved at være set bare. Okay, Game over. Den er over midnat. De kan sige og gøre det nu. Som I kan se, på en måde er der rigtig god stemning. På en måde er den sgu også sådan lidt underlig. Igen, vi lovede jer ærlig analyse. I får et styks ærlig analyse. Men Svende, vi må lige korrigere dig. Okay, stærkt. Vi må lige sige, Venstre har haft et dårligt valg, altså helt vildt dårligt valg. Nå. Men de er på 19%, 19,5. Nå, det er ikke godt. Nej, den er helt gal. Altså, Marianne er lige her. Jamen, jeg tror ikke, hun kan det her med Skype og alt det. Nej, okay. Men hun er lige der. I kan se en lille bitte hånd her. Lille bitte hånd. Lad os se, hvor jeg står. Nej, okay, du er... Okay. Fantastisk lavet. Det er en form for limbo. Kan du ikke komme hjem igen? Jamen, jeg er her jo lige nu. Ja, men sådan permanent. Men rigtig hjem. Jamen, rigtig, nu har jeg har et arbejde at gøre, som på en eller anden måde måske også giver mening, også for Danmark. Okay, så. Jamen, så får du lov at blive. Jamen, tak. Kan du have en fortsat dårlig aften?